Totalt. Oh shit, gangster, ikke? Og så man skulle tage en session. Ja, helt sikkert, man. Yeah. All these niggas and all these hoes in here, somebody here gon' fuck. All these niggas and all these hoes in here, somebody here gon' fuck. All these niggas and here gon' fuck. All these niggas and all these hoes in here, somebody here gon' fuck. Oh, er du okay? Yeah. Okay. Fuck yeah, man. Prøv mig igen. Kig på min ride, kig på den bakke. Se, den er stejl. Er mit date imponeret? Ja, meget. Også over den cykel. Jeg har lejet for dig 3 trin til en vellykket date. Hvad fuck laver du, mand? Jeg er ingen skater, sagde jeg. Ej, kom nu, lad mig lige vise mine skills. Det er fuck skal du først, right? Så må du gå. Skal vi jam sammen? Ja. Fik rosin, du gik fra at være snack til et problem. Jeg nåede kun at trykke på dig et sekund, men du nåede at lave holocaust i min mund. Alle hader rosinbolle, rosinbolle, rosinbolle. Alle vil have chokobolle, chokobolle, chokobolle. You kan ikke kvæle paraceret for chips. Der mangler ikke noget. Det er 5 skille klip. Harry Potter 1, det var der det hele begyndte. Elsker Snape, men Harry Potter er en kont. Små chicken, små hus, der kan gå i hand. Men det er så godt chicken. Alle har et ansvarsområde. Det indebærer, at alle medbringer noget. Tess havde chips, Jakob havde dip, Jan Smør havde smør, og Jimmy havde boller. Vi havde det hele, undtagen boller. Så Jimmy smuttede lige ud og hentede nogle boller. Der er 3 skridt til en succes. Vi stod de alle 3 boller, som vi spiser på min run. Jimmy kom tilbage, og jeg savnede af en grund. Smutter Jimmy, hvad fuck er det her? Okay, hvis det skal være i vores crew, så lige smage på background of time. I'm in love with you. Det er ikke, der er sådan nogle ordentlige gode stoffer. Det er klart. Du ved det ikke? Og du har heller ingen venner? Jamen så skal du lytte på mig, fordi det har jeg nemlig også engang heller ikke haft. Jeg har en løsning, den er super super god. Du siger det er løgn, og du vil tro. Du har angst og skavanker, mange der vil banke dig. Ude af balancer, ikke flere chancer. Du er sur og fed og klam og lugter lidt af menneskød. Lidt af menneskød. Der kunne ikke dig selv at komme over til min fælles hold. Okay. Så du siger simpelthen, det ikke fungerer? Så er det det. Skal vi